I det år sidste salgsdag? Det tror jeg. Tror du det? Ja. Lad nu være med det at lave en billede. Ja. Vi gider ikke det panke. Det skal vi have avisen i morgen. Du holder lige avisen i morgen? Nej, jeg lader frem over. Jeg ved det jo ikke. Jeg aner ingenting. Hold op. Hvad hedder du? Viggo. Viggo? Hvor mange år er du? Tre. Tre år gammel? Er du herinde for at se byfest? Optoget? Nej, jeg skal ikke med i optoget. Skal du ikke med i optoget? Jamen, du er der rejser kører. Ja. Men det skal jeg ikke. Nå. Så er I, hvor er I så på vej hen nu? Det er kagedommeren. Nå, det er kagedommeren. Jeg er meddommer. Ja. Hvad? Nej, du kan ikke få soda, han. Ja, det er øl. Og så vil han ikke med sodavanden. Nej, det er øl, han. Du kan ikke få soda. Du kan heller tåle sodavand. Det er også det, lægen siger til mig. Du må drikke sodavand. Nej, de skal have været øl. Det er jo lort her på Mjalte stadigvæk. Nej, det er faktisk godt til mig også.
tror jeg, de kommer. Nu kan jeg høre musikken igen. Eller nu skal vi høre hvad så, Wagner? Er du klar til trommeren?
der, hvor den bor? Nej. Er det fordi, det er dyrplager i? Det er fordi, at du er alt for stor. Hvad er det tøj i? Egypter-tøj. Det ved jeg ikke noget om. Det får du nok der. Vi skal lige et stykke af, så kan vi så smage det. Det skal være seriøst. Ja, ja. Så vi skal smage det. Hvor er du flot, Paula? Tak. Ja, det er den. Det er jo gentlemen. Ladies. Han er bare tilpas, når han får lov at spise kage. Ja, jamen det er vi da.